I dag spiller vi igen inden for Prank Wars serveren. I dag får vi simpelthen den vildeste udfordring af festdagen. Se med i videoen for at finde ud af, hvad det er. Men inden den her video starter, så skal vi lige have dagens joke op på skærmen her. Og i dag er det simpelthen Naja Hansen, som har skrevet: Blondine, hvad står IDK for? Brunette, I don't know. Blondine, oh my god, ingen ved det. Tusind tak for din kommentar, det var mega sjovt. Hvis du gerne vil være det næste gang, så skal du også bare gå ned i kommentarfeltet og skrive en joke. Og der er meget så gerne for internettet, eller bare noget du selv finder på. Og så kan du også simpelthen være heldig for din kommentar på skærmen næste gang. Men så er der simpelthen ikke andet at sige, end at du må nyde den her video her. Vi sidder simpelthen inden for Prank Wars serveren igen. Og vi har simpelthen Shadys med i dag. Og det er lang tid siden vi har haft dig med. Men nu er du med igen. Det er mega nice. Vi står simpelthen i vores gamle base lige nu. Og det gør vi simpelthen fordi at vi snart skal til at flytte ud herfra. Og det har vi sgu længe. Det har vi faktisk skulle. Ja, det har vi. Men altså, og det er for dårligt vi ikke har det. Men vi skal simpelthen snart til at have taget alle vores ting, og så have flyttet over i vores nye base. Og altså, som I ved, så ser det altså rimelig... Altså, det var en rimelig hyggelig base, så længe det varede, men altså, det er virkelig en dårlig base. Altså, som en virkelig dårlig base. Altså, ja. Herinde, så ser det mega grimt ud. Men altså, jeg synes faktisk, det bedste, vi har lavet... Det er faktisk... Okay, der er noget hernede. Altså, ved bannerne her, det var ret pænt. Faktisk, synes jeg, det I havde fået lavet. Dig. Jeg tror, det var dig. Var det ikke dig? Jeg tror, det var dig, der lavede det. Og så især det, vi fik lavet ind i vores hemmelige rum herinde, hvor vi gemte vores diamonds og sådan noget. Det var ret nice lavet. Og det er også derfor, vi skal have lavet sådan nogle hemmelige gange hernede, så vi altid kan komme herned. Fordi så tror de andre, at vi er sådan flyttet helt ud, men der er vi ikke alligevel, for så har vi stadig... Nej, det er præcis. Men. Ja, ja. Du kan også se her, altså, den er jo rated 1 ud af 10, altså, den er virkelig dårlig. Ja, den er virkelig dårlig. Og altså, hvad der er, det herinde, det synes jeg nu er pænt nok. Har vi overhovedet nogle ting? Nej, vi har ingenting derinde. Vi har lidt. Ja, okay, meget lidt. Vi kunne da godt bruge jernet, faktisk. Det kunne godt være, vi skulle sætte det med på et tidspunkt. Det er rigtigt nok. Men vi skal simpelthen op i vores nye base, fordi at vi skal simpelthen lige kigge på det, Jacob har fået lavet op. Og jeg har altså ikke nogen raketter, så vi bliver nødt til at gå. Har du ingen raketter? Hvordan har du brugt alle dem? Jamen altså, jeg bruger lidt mange, når jeg flyver. Jeg kan godt lide at holde bare knappen inde. Jamen altså. Så flyver man altså lidt hurtigere nogle gange. Det gør man altså. Så altså, det kan jeg godt lide. Men altså, vi skal altså bare deroppe af. Og jamen, jeg flyver bare deroppe, ikke? Hvad mener du med det? Hvad mener du med det? Det synes jeg ikke er stadig meget teamwork, det der Shady. Hvad mener du? Hvad er det for noget? Du kunne da godt lige have sagt, du havde raketter. Det kunne du godt lige sige. Vil du have nogen? Ja. Værsgo. Okay, det er jo ikke særlig mange. Det er kun 7. Det er jo bare et tryk. Jamen, jeg skal også lige døde, så. Det er bare et tryk. Sådan her. Ej, og det er altså mega pænt, det her Jakob har fået lavet her. Det er det virkelig. Hvad? Laust? Ja? Vi er blevet pranket. Nej, hvad? Hvad? Prøv lige at komme ned i basen. Hvad? Festaben? Hvad? Festaben? Hvad? Hvad? Ej, det var her altså ikke lige, da jeg var her sidst. Det kan jeg godt sige. Hvad er det for en hund, der står her? What? Oj, det er Balder. Balder er kommet her. Nå? What? Ja, nice. Han er flyttet op. Og jeg kan se, du har fået Lars op og har også og sådan noget. Jeg har også fået Springer op, fordi at det var der altså den mand, der kom clean, der tog fat i dem og bare stjal dem, fordi de troede, de boede her. Så altså. Jamen, det passer overhovedet ikke. Ej, det gør det altså ikke. Det ved jeg altså ikke lige, hvorfor de gjorde. Men ja, vi skal altså først have dem altså pranket os, og altså det er altså ikke særlig godt. Det er det altså ikke. Afstemmen. Ej, vi sidder på prank. Men festdagen var faktisk inden. What? Er han? What? Nej, hvad? Okay. Det er lidt mærkeligt. Vi bliver nødt til at kigge, om der er noget, Shady. Fordi det kan være er den trapped? Er den trapped chest? Nej, det tror jeg ikke. Har han lavet noget under her? Så lige kigge. Hvad har han lavet? Nej, der er sgu ikke noget. Det er i hvert fald ikke noget med en trap eller sådan noget så. Okay, det var så lidt dårligt, det der mig. Sådan der. Bum. Okay, er der noget herom? Nej, okay. Vi bliver nødt til at åbne den, eller hvad? Ja, det bliver vi nødt til. What? Nej! Nej, Lars, jeg tror faktisk, du smutter ikke, den tager du ikke. Hvad? Hvad? Det jamen, hvis du bare tager den, det ved jeg så ikke lige, om jeg har lyst til det der. Det ved jeg så ikke lige, om jeg har lyst til. Det tænker jeg. Ah, hvad står der i bogen? Okay. Jeg i festaben udfordrer jeres bedste kriger til en 1v1-duel til døden. Jamen, det er der, det tager den. Det er helt sikkert. Lars, jeg har været død en gang. Ved du hvad, det er din tur nu. Altså, du kunne godt lige gå ned til rødt liv, kan du ikke det? Altså. Ej, det synes jeg altså overhovedet ikke. Altså, jeg hygger mig godt med det grønne. Hvad står der mere i bogen? Nu skal vi lige... Okay. Reglerne er meget simple. Det er tilladt at have sit eget hjemmelavet armor og våben med. Dog ingen potions. Okay. Jeg ved heller ikke, hvordan man laver potions, så det gør der ikke. Okay, altså, tager du ikke den, Shady? Ja. Nej, men... Okay, prøv lige at læse det første af bogen igen.
Og jeg i festaben udfordrer jeres bedste kriger til en evig enkelt. Ser du jeres bedste... Ved du hvad, Laust, der er faktisk sket det for nyligt, at jeg har flyttet base. Hvad snakker du? Hvad mener du med det? Jamen, prøv at se herovre. Hvad mener du med det? Jeg bor faktisk hernede nu. Du kan se, at der står Shettys nye base. Så her har jeg faktisk boet et stykke tid, ikke? Det ved jeg så ikke lige, om jeg er så glad for det der. Det har du bare flyttet. Det kan jo faktisk kun være dig, der er blevet udfordret her. Det kan jo ikke være mig. Altså, hvad med Jakob? Han er mega god til PP'er. Er han ikke? Nej. Ved du hvad, den er jeg sikker på, at du klarer. Det ved jeg ikke lige, om jeg har lyst til. Der er en side mere, vi bliver lige siddet lige i den. Hvis I ikke accepterer min udfordring, vil jeg springe jeres slot i luften med TNT. Fest hvad? Ej. Altså, så må Jacob jo bare lige bygge det op igen. Må han ikke det? Det er rigtigt. Det kan han. Skal vi ikke? Jamen, ved du hvad, hvis du lige går op til sengen deroppe, det er fordi, jeg har lavet en lille overraskelse til dig, og så går du lige 2 sekunder, ikke? Så kommer jeg tilbage. Hvorfor skal jeg herop? Jamen, du, bare lige blive deroppe, ikke? Det er pænt lavet, Jacob og sådan noget, men altså, jeg ved ikke lige, om jeg har lyst til at være her, når hun er festdagen. Han er online, og måske springer vores slot i luften med TNT, det ved jeg ikke lige. Gør han det? Det vil han gøre, hvis at vi ikke accepterer duellen. Og jeg ved altså ikke lige, om jeg har lyst til at acceptere den duellen. Lars, kan du ikke lige give mig bogen? Giv dig bogen? Ja, det er bare lige sådan... Altså, du må gerne tage med en. Det er fint nok, Shady. Du skal slet ikke tænke over det. Altså, hvorfor flytter du over mod... Hvorfor flytter du derovre? Hvorhen? Over til Spørgsmålet og FaceTime? Jeg skulle bare ind i nedre. Det er bare... Jeg skulle lige over til... I nedre nu? Hvad mener du med det? Du gik det ind over hoveddøren? Shady, hvad har du gang i? Ingenting. Altså, jeg tror også, jeg kommer altså lige over til det her. Det kan jeg godt mærke. Så jeg er faktisk ikke engang der. Hvor tænker du? Vil du komme ind i nedre, eller hvad? Ind i nedre? Er du seriøst i nedre, eller hvad? Jamen, det er derinde, hvor jeg er. Mener du det? Ja. Hvorfor tog du så hoveddøren? Det er da en mærkelig vej. Nej, du behøver slet ikke kigge herinde. Jeg er her ikke den. Okay, jeg hopper bare ned, altså. Så kigger jeg lige. Altså, fordi jeg skal lige se, hvad du har gang i der. Det ved jeg ikke lige, om jeg er så tryg ved, at du tog bogen der. Nej, okay. Er du ved at nakke festdagen allerede, eller hvad? Nej, men han er ikke inde i nede, åbenbart. Nå, du skulle lige lede efter ham, eller hvad? Ja. Men, se, hvor er du henne så? Du er ikke i nettet, jo. Nej. Shady? Yes. Hvad har du gang i? Ingenting. Okay, nu bliver jeg lige nødt til at finde dig her. Er du inde der space, eller hvad? Jeg kan se dit navn. Nej, det er festdagen. Kan du se festdagen? Ja. What? Nå, han står bare, han står og fisker. Skal jeg lige nakke ham her? Skal jeg lige nakke ham her? Hej. Hvad? Hej, Team 11 vil gerne duel mod Festab. Shady, hvad? Er det dig, der har gjort det? Det kender jeg ikke noget til. Shady? Har du set det flotte banner over i hjørnet? Shady? Der kommer sådan et Shady's MC banner i deres base. Jeg ved ikke lige. Det så jeg lige pludselig. Et Shady's MC banner? Ja, prøv at se. Over ved deres armorsten og sådan noget. Ej, Shady. Har du skrevet det der? Nej, hvad mistænker du mig for? Altså ej, Shady, jeg kan ikke kæmpe mod festdagen. Jeg kan ikke kæmpe mod ham. Nu kan vi ikke gøre det om. Hvad mener du? Nu tror han bare, jeg vil kæmpe mod ham jo. Det her, altså, Shady, jeg kommer til at dø. Nej. Altså, hvad mener du med det? Team LK 16 klarer dig. Altså, hvad? Ja. Det kan jeg så ikke lige være enig i det der. Det ved jeg ikke lige. Shady. Altså, jeg kan jo klare dem. Hvilke kan du så? Altså. Selvfølgelig altså, kan du det. Ej, Shady, hvorfor gør du sådan noget mod mig? Ærligt. Det skal du slet ikke tænke over. Ved altså, du hvad? Jeg synes, vi skal lave en lille overraskelse på festdagen nu, hvor vi er herovre. Skal vi bare tage duellen nu? Så går jeg bare ind og nakker ham her. Nej, det vil være snyd jo. Nå, no. så vil han bare prøve igen. Jeg glæder mig faktisk til at se, hvordan det kommer til at gå. Du hvad, kan vi ikke... Du kan se, jeg har været inde og... Eller jeg har faktisk ruttet op over ved vores base. Spikeplane hedder Prankers. Nå ja, men det er obsidian der. Det er godt, du gjorde det. Festdagen ser ud til at være FK lige nu. Burde vi bare blot komme lidt inden og sådan lidt? Eller hvordan? Jo, det synes jeg faktisk godt, vi kunne. Bare lige med lidt obsidian. Altså. Ja. Så ved jeg i hvert fald, hvem der er boss. Ja. Så prøver du bare... Hvordan gør vi det? Hvad hvis vi stopper fiskefarmen? Det kan være så tavligt.
Hvordan sådan er der? Ja, prøv at se her. Hvordan gør man det så? Kan man bare rykke ham lidt, eller hvad? Nej, I ser nu. Der er ikke mere vand. Okay. Okay, det er så også lidt træls. Det er bare lige blokke af med Obsidian, så han ikke kan komme ud eller et eller andet. Ja, skal vi lige gøre det? Okay, nu blokker jeg mig selv ind. Så tænk på, hvor længe han kommer til at stå der, og han kan bare ingenting. Åh, det er altså ondt. Det er virkelig ondt. Så, det var der ikke nogen, der så. Så hvis han lige kommer tilbage og kigger ud, så kan vi lige, så kan vi gøre sådan her. Ja. Hej, festæben. Så ved han i hvert fald det også. Det kan man roligt sige. Så har han i hvert fald fået en klar besked om, at du tager duellen op mod. Nej, det er shady. Det bliver vi sådan så lige snakker om off-cam her, det kan jeg godt mærke. Det gør vi da overhovedet ikke. Det, altså, shady. Prøv lige at komme her. Altså, jeg har det altså meget godt med at have tre liv. Har du lige set vores arena hernede? I skal fight i det der lava. Hva? Ej. Når du vil fight på parkourbanen, og ved du hvad, det er også helt fair. Nej, det var ikke lige... Det er ikke lige det, jeg havde forestillet mig, Jenny. Hva? Det kan jeg ikke forstå. Altså, prøv at komme op og klare den. Ej, det tager jeg altså ikke lige. Jeg har ikke nogen raketter til at redde mig selv, jo. Ej, jeg tænkte, hvis du ikke havde raketter der. Åh ja, det er rigtigt. Så har du rødt liv nu. Ja. Ja, det havde jeg ikke så godt. Men jeg tænker altså, det var det på den her video her. Mig og Jenny, vi har lige noget, vi skal snakke om. Kan jeg godt mærke? Ja, det har vi da overhovedet ikke. Jeg er altså ikke enig i det der. Vi ses! Vi vil i hvert fald sige tusind mange gange tak, fordi I gad at kigge med i den her video her. Hvis I kunne lide den, så husk lige at smide et kæmpe like. Er det gør I? Jo, lige præcis. Fordi, så... Hvor mange likes skal vi have? Altså, for jeg tager den kamp der, så skal vi i hvert fald have 100 likes. 100 likes? Så skal folk gå ned og like. Ja. Det skal de. Hey, ja. Det bliver 100 likes. Hvad gør vi, hvis de ikke liker? Ja, så må han springe over slot i luften. Nej! Jo. Ved du hvad, så må jeg... Jeg får dig til at kæmpe den kamp, uanset hvad. Det kan jeg godt fortælle dig. Det tror jeg altså ikke, du kan. Om jeg så skal gøre det, imens du står AFK, eller ligger og sover i sengen deroppe. Nej, det er unfair. Det er unfair. Overhovedet ikke. Men i hvert fald, I må have tusind mange gange tak, fordi I gad at kigge med, og ses os bare i vores næste video. Hej hej.